Harald, hvad fanden laver I? Kringle? Det er slut med at drive den af. Er I med? Så fjerner jeg de her blomster, ikke? Ligner lort. Er det galt? Det lever den vil ikke mere. Vi skal bruge en læge. Er det dyrt? En liv står i $300.000. Sådan for at skaffe de penge her. Der er ingen grund til at blive uvenner. Hvad er det, vi skal have? Vi skal ikke ned. Mit tøj bliver helt fuldstændig krøllet. Utrolig lækker kringle. Jeg er jo ikke sådan, jeg kunne få opskriften. Selvfølgelig må du ikke få opskriften. Den er jo hemmelig. Jeg vil gerne se min søn. Min far, han vil gerne se det. Jeg tror, der er en mening med, at vi to er med hinanden. Han har dræbt 5 kvinder. Har I mere kringle? Så er det ikke. Du kan ikke få mere. Der skal også være 10 andre, ikke? Jeg skal have mine penge nu. Jeg smutter lige med de her auberginer. De kan ikke tåle frost. Du bliver her, Peter. Det handler om. Det er ganske enkelt en lukket pengeforsendelse i en flyver. For helvede, kan du så til at komme hen under den vinge? Du er fuld af lort. Hvad der ikke gør for, han render rundt og falder? Nej, jeg synes, det er virkelig anstrengende uge, jeg har. Og jeg er jo godt hjem nu. Prøv at høre her. Vi render ikke rundt og slår folk ihjel for sjov, vel? Vi bliver nødt til at gå nu. Der er DM i wienerbrød. DM i wienerbrød. Ambulancen kommer lige om lidt.